Godt. Ikke for stærkt, ikke for stærkt. Det er flot. Ja. Godt, og så frem, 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 ikke mere. Og så rundt mig, op i passage. Ja, og så bliv på en mindre volte, op i passage og rør lidt forsigtigt. Ja, godt, godt. Og så op og ind i piaf. Og rør lidt forsigtigt, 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 forsigtigt. Og så frem. Det er rigeligt. Det er rigeligt. Og så rose, og så bare frem. Ja. Og så parade. Sæt. Ja, der smider du. Ja, men det er fint.